Skal du rykke ind igennem kluden? Er I klar til at rykke her med? Nej. Så dækker mig og ham der. Ja. Skal du rykke ind igennem kluden? Det går ikke. Og det er sjovt. Du er lige på den her side af åen. Ja, på den her side, det er vi også, vi går ind igennem Hvad kluden. dækker, hvis I tæller? Hvad var det, vi skulle? Skulle vi holde bilen? Hvad med liv? Jeg ved ikke. Ja, vi var jo endelig genoplevninger med Mette. Vi har jo ikke liv med Mette, ikke? Nej, vi har to. Og hvem er Mette? Fordi vi holder byen. Steffen er Mette, ikke? Ja, han er gammel over. Ja. Så som vi kan komme ind i huset. Hvorfor hus? Det der er lige til venstre for os. Det er en af vores egen. Det var sådan, det var derud, ja. Jamen, det var vores egen. Vi skal videre. Hvor skal vi hen? Fordi jeg er Mette, og vi har en Mette her, så vi skal til mig. Og jeg bare løbe ind over. Det er jo helt vejen ud på 6. Ja, men lige pludselig så stormer de. 6 mennesker. Jeg tænker, okay, det er det samme. Vi er nødt til. Fordi vi stod kun en mand derovre. Jeg har fået glemt, at jeg remmer helt over. Er du lukket? Ja, jeg har faktisk helt søndag. Nej. Skal du videre over til den? Ja, Det er meget længere. Det er meget længere. Har I nogen specielle missioner? Nej, det skulle jeg komme ind og hjælpe jer. Der er masser derovre. I midten. Og et par stykker derovre. Hvad med lige frem her, Junior? En eller sådan noget i midten. 2 stykker herovre. Vi startede det med. Der kommer nogen på midten. Ja. Der er nogen derovre eller sådan. Har det? ude ved pallen. Det er med en med kanonen. Hvad gør vi? Ja, vi skulle næsten prøve at se, om vi kan komme lidt længere frem. Rykker bagud. Nej, ikke bagud. Den vej der. Og så 2 kanonen. 2 kanonen. Ja, der. Vi skal næsten... Men hvor der sidder også 2 derovre. Sorry. Nej. Jeg ved ikke, han siger, men derude. Kom 12 for ham. Det her byen, det her byen. Eller hvem var det? Over venstre. Ja, højre. Jeg kan se, vores mælk her overskud over til det. De kommer derovre fra. Det var jeg sikker. Derovre. Kommer igen. Jeg har også. Hvor er han? Det. Hvor fanden er han, Steffen? Jamen, jeg tror ikke, de kommer over i bygningen nu. Nej, vi har også en herovre. Medek, du er meget synlig. Det er frem til Guldhus. Er I klar? Så skal I ud med mig. Go. Hvordan ser det ud? Ja, pas på vinduet. Hvor har vi ham henne? Herovre, han har det herovre. Okay. Han ligger lige der. Løber ind langs banen. Hvor er han henne? Høbs der. Vil du have mig derovre, Benjamin? Ja, nej, der ligger en. Tror jeg. Der sidder en om bag ved orange. Dækningen ved orange. Der sidder der en. Har vi styr herovre på? Ingen skid. Der var 2 derude for. Hvem har det over? De 2 mand, der stod lige oppe for en campingvogn, de kommer længere ned. Den vej. Har det. Jeg har en band lige. Kan I gøre det herfra? Kom bag campingvognen. Har det. Hvem er dernede? Vi har en der.
Den skyder langt, den her, mand. Der er ingen over det vindue. Sidder bag de to høje bygninger. Den der. Pas på vinduet. Nå. Vi har også en over ved rundkørslen derovre. En over med rundkørsel! Nej, anden skole, den daler bare. Hvad så sidder den der? Du må gerne skyde, det gør ikke noget. Er den tæt på, eller hvad? Nej, det er bare, hvis der kommer nogen. Kommer ind bag fængsel! Vi skal have mig over kirken. Ja, så går jeg kigge. Pas på, pas på, pas på. 1, 2, 3, løb. Jeg var da ved stik på mig, din idiot. Spil slut! Du sigter på mig. Nej, jeg sigtede den vej. Jeg sigtede den vej, og så står jeg og skyder jeg. Nej, jeg skyder ikke. Jeg skyder bare Jeg skød. Jeg skød. Jeg kunne ikke Du skød også. Nej, jeg skyder ikke. Jeg skød. Jeg skyder ikke. Jeg sigter bare, for jeg kan se, der kommer en skyld. Hvor spil slut? Fordi jeg blev nakket. Jeg ved det. Friendly fire. Ej, hvor? Laver du? Ja, jeg kommer rundt og skyder. Jeg sigter den vej der, så står de begge to og skyder begge, så skyder jeg også. Ja, det er jo klart. Du kom. Jeg kunne også se en skygge, der kom rundt om hjørnet. Jeg giver han 2 skud over. Det er nu en, der går ud. Åh, han hørte det.